synes jeg får en besked, der står 16-16-16. Alright, Jay. Jeg vil bare sige, I på clickbait igen. Nyt afsnit. Nu får vi den her serie endnu en gang. Yes. Hvad så alt sammen, kan vi har Eriksen på besøg? Ja. Og Eriksen, han vil gerne se, om der er spøgelser her. Ikke Eriksen? Jo. Men vi har endelig fået alle spøgelser her, så de er forsvundet. Så det kan jeg ikke sige. Nej. Så, men vi vil starte den her vlog ud med at tage en lur. Det giver vores views. Første reklamepause. Denne video er sponsoreret af Sigurd. Han har sponsoreret den her video. Det er luksus. Har du ikke set mig, Eriksen? Jo, det er fucking sygt. Klokken 12 nærmest, skal jeg bare til. Hvor er det henne? Shit. Hvor er det henne? Shit, jeg har fået en besked. Der står 16-16-16. Jeg ser aldrig Ty igen. Shit. Jeg skal finde Ty. Så overtager hans YouTube-kanal. Han er mange subs. Men først, der er reklamepause. Denne video er sponsoreret af Just Pass. Nu vil jeg tage en med Bollers kæreste. Hvis vi skal finde tøb, så skal vi også lige have noget vand først. Tjø. Hvor er det? Yeah. Jeg er ikke herude. Har du set Tjø? Nej, ikke. Hvor var han henne? Jamen, jeg så nogen solen. Shit. Det må jeg ellers lede efter ham. Ja. Hvad skal han? Det ved jeg spøgelse, ikke? Jo, selvfølgelig. Du er tosseret jo. Men det ved jeg bedre. Nå, det er rigtigt. Så det var. Det ved jeg spøgelse. Er spøgelse? Shit, spøgelse, mand. Jeg ved ikke, hvor jeg er. Hvad laver jeg her? Det er ikke min lejlighed. Jeg er bange. Reklamepause. Den her video er sponsoreret fra Sekund til Sommer. Oh shit, jeg har fået sms fra 16-16-16. Der står, hvis du drikker mere vand, så sætter du aldrig tø mere. Det kan også sige, hvad det er, så kan I hjælpe mig at finde Tjø. Hello! Er det John? Hvor er Tjø? Jeg vil have Tjø tilbage nu. Forstår du? Det er nu! Kom, din taber! Hvor er han? Det er nu! Forstår du? Forstår du, mand? Forstår du? Oh my god. Jeg gider ikke snakke med sådan en luder. Hej. Jeg tror, vi har brug for en reklamepause. Det er sponsoreret af... en dansker. Yeah!
Hvad vil I med mig? Jeg gør også, det er kongen. Men er kongen hvad? Kongen er hedder. Men jeg er kristen. Ikke længere. Okay. Tjæt, har der ikke en anden? Hvordan kom jeg herind? Du har ikke en anden? Shit. Ser du også? Ham der, dem der, der, fordi jeg tror jeg blev kidnappet eller sådan noget. Jeg ved ikke, du fik en sms eller sådan noget. Jo, jeg fik en sms fra 16. Ja, har du ikke? De sagde noget med, at du kunne se spøgelser. Det er rigtigt. Har du, hvor har du fortalt det? Det ved jeg ikke. Det har jeg ikke vist dig. Vil du se? Ja. Okay. Jo. Hvad laver I? Pinder. Det her bliver en meget mærkelig vlog. Ja, ikke? Det er en mærkelig vlog, det. Ja, jeg blev kidnappet, og Eriksen han kan se spøgelser, og Sigurd har Mountain Dew på sig. Han er normalt bare faktisk i Country Free. Ja. Sigurd ser træt ud. Ja, måske skal vi se. Hvad skal vi se? Ja, skal se. Oh yeah! Woo! Ah! Jeg skal lave den. Hvad laver du min ting? Det ved jeg ikke. Hvad laver du? Hvorfor bruger du mig? Det ved jeg ikke. Er du bøs? Jeg har lige lavet det for dig. Jeg bruger for det klamme pause lige nu her. Det har vi. Denne video er sponsoreret af Rick and Morty. Det skal action vi går på eBay. Det er lidt luksus. Ja. Yeah. Vi beslutter os at gå lige en tur. Det har vi brug for. Sigurd han er så dum, han ikke tager sko på. Lige der. Se, han er barefodet. Kan du se det? Ja. Det er spøgelser. Shit. Vi skal væk. Ja, vi skal ikke for fanden. Jo, vi løber. Ja. Landet ligger nede i Slagelse. Fyrene er væk. Og spøgelset, det er her endnu. Shit. Shit. Vi vågner. Hvor er vi henne? Vi er inde på det værelse. Hvordan er det? Vi løb jo. Jeg tror bare vi sover. Tid til en reklamepause. Yes. Ja, vi glemte at lave et klip med, hvad videoen er sponsoreret af. Og selvfølgelig, jeg er nødt til at sige det nu, for ellers mister jeg alle mine penge. Jeg vil tage mig 10.000 for det her. Så den her video er sponsoreret af Freeway. Så køb masser af Freeway og ikke Haribo. Det er rigtig her spørgsmål. 100%. Og fuck Haribo, og fuck, hvad var det andet? Haribo. Fuck Haribo og Haribo, de lort begge to. Jeg tror det var det samme faktisk, sjovt nok. Nej, det er det ikke. Ja, det giver god mening. Godt. Så videre til videoen. Tjekket er, det er en spøgelse, det er 120. Det værste ikke også ved den her video, det er, at vi kan ikke gøre den 10 minutter lang. Hvad gør vi, bror? Hvad gør vi? Ja. Jeg har en dag, vi spiller alle fra klip med videoen. Plus en sang på 30 sekunder. Ja. Yeah. Ja. Og stop. Ja. Og stop. Hvad er klæsen? Hvad? Nu. Vi skal åbne op. Nej, okay. Hvorfor er det i forfra? Skal det, altså... Den er vist, jeg er sponsoreret. Altså, der er et problem, ikke? Det er, at jeg glemmer at sige, om det video er sponsoreret af. Den her video er sponsoreret af Freeway. Er det ikke luksus? Yeah. Du skal like subscribe. Glæder til et afsnit med Asbjørn, der kommer på et tidspunkt. Glæder til det. Vi ses alle sammen. Så husk at drikke masser af Freeway. Det er bedre end Haribo. Ikke Asbjørn? Uden tvivl. Ja, vi fik jo ikke optaget, hvor vi sagde, at den her video er sponsoreret, så jeg må hellere sige det nu. Den her video er sponsoreret af Freeway, så husk at en masse Freeway. Fuck Haribo, det er for faggots. Jo, Haribo, Så overtager hans YouTube-kanal. Så kan du sige, at han har mange subs. Han har mange subs. Se det igen nu. Han har mange subs.
Tak fordi I så med, og tak til Eriksen for at komme med til at hjemsøge det, og Sigurd som kameramand lige der. Mm. Ja, vi ses alle sammen. Hej.